Det er bare ikke trækker vejret. Satan, den! Det er 100 gange, at jeg har fået den, mand. Jeg har fucking ild i munden, mand. Morten, det her er ikke, og det er din dårligste idé nogensinde. Hej, og velkommen til en lidt speciel udgave af Mysli Gymme. Vi skal spise chili i dag. Vindstyrke 13-15. Vi har fået besøg af prins Ali. Jo, vist. Agnor. Hedegård. Jeg har været følelsefor. Jeg har ikke været følelsefor. Vi har Tumle, og vi har Blommefrygt, mand. Er de ens? Nej, nej. De er ikke ens. Okay. Vi har en Dorset Naga på vindstyrke 13. Vindstyrke 13. Det er svært allerede, synes jeg. Vi har en bot. En røv. En bot orange. Copenhagen. Vi har en Jace Peach Ghost Scorpion på 14. Du skal stoppe mig. Vi har en 7 pot. Rød og fuldt. Og så har vi en lille wildcard, en joker, som er en Trinidad Scorpion. Der står det en 13'er, men andre steder på nettet, der står der en 15'er med 2 millioner på Scoby. Så det er lidt jokeren. Så vi har en 13'er, 14'er, 14 plusser, 13 og joker 13. Vi tager et stykke, den der meget mindre. Godt. 7 pot. Dejlig chili. Jeg spiser ikke en halv. Det er altså. Det gør jeg ikke. Jeg spiser ikke. I har skrevet kontrakt. I har skrevet kontrakt på Mysli Gynge. Vi har en... Du vil gerne have en Dorset Naga. Ja. Hvor er brugt, mand? Ja. Det er en bot orange. Copenhagen. En Copenhagen. Hvad er Copenhagen? Du får en lille Copenhagen. Prins Ali! Vi tager en Jace Peach Ghost Scorpion og blander den. Nej! Med en Trinidad Scorpion. Det bliver dejligt. Reglen er, efter 6 minutter, så har man chancen for at vinde dette lækre glas mælk. Og efter 7 minutter, har man chancen for at vinde denne lækre mælk. Efter 8 minutter, har man chancen for at vinde denne lækre yogi. Den er fra Arla. Dem her, de står bare fremme. Så hvis man lige skal slukke tørsten med noget, så kan man altid lige tage lidt blandet bønner. Lige drik lidt af det. Så det er reglerne. Skal vi sige skål? Skål! Prøv med det. 3, 2, 1. Der er det. Ej, jeg hoppede på den! Hvor så rædrende nu! Nej, det kan jeg slet ikke. Den er god, den her. Der kom det første famøse chili-hik. Man kan ikke bare pølse i hånden. Jeg pølser den. Det kommer nogen at skrue op for varmen. Ej, det går ondt. Fuck, fedt, den er gået. Det er bare ikke trækker vejret. Det er ikke sjovt. Hold da, vi bare trækker vejret i munden. Ej, det går ondt. Hop, chili hikker. Lykke med det. Tak. Satan, den! Det er 100 gange, at jeg har fået den, mand. Jeg har ild i munden. Jeg har fucking ild i munden. Morten, det her er ikke, og det er din dårligste idé nogensinde. Var det min idé? Vi fik jo de supper. Det her, det er ikke sjovt. Vi fik jo de supper. Det her, det er ikke sjovt. Jeg kan ikke mærke min hænder. Min næse. Jeg har til at gået. Jeg har kun gået 2,5 minutter. Fuck. Ikke engang halvvejs. Det er ikke stærkt. Det er bare for sjov. Det er bare filmtricks. Min næse! Jeg har fået chili på tværs. Du kommer ikke få blod ud af armene. Min næse, den svier. Jeg har ingen ånder. Jeg har ikke nogen pølsehorn. Morten! De er friske fra Amazon. Så er det godt. Jeg har ikke været pølsehorn i pølsekassen. Jeg har kuglen. Jeg tror snart, jeg besvimer. Jeg tror, jeg har fået Ebola. Ebola. Jeg har kuglen. Hva? Ebola. Ja, jeg kommer ind. Ebola! Ebola! Jeg begynder at blive kugle nu. Det kan virkelig ondt. Hva? Så er der heller hans hovedskål. Nu er der snart... Der er ikke kommet til, at jeg ikke har fået noget rigtigt. Ikke op i øjnene med det! Har du kløet øjne? Du har ikke kløet øjne. Bare 9 sekunder tilbage. Jeg føler, at jeg har fået lungebetændelse i mit hjerte. Åh, for helvede mine øjne! Giv lige øjnene! Jeg kan vinde dette glas mælk. Jeg har mælk i mit øjne. Mælk i mælk. Jeg har mælk i øjet, Morten! Mælk i øjet til mælk! Det gik sikkert! Er det en uges pølsehorn, det her? Nej, det er det. Ej, Morten! Ej, Morten! Spille!
Jeg kan ikke tænke. Jeg kan ikke snakke for helvede. Der er gået 7 minutter. Mælk i glasset. Hvem er skar i nu? Kan få os ved at slikke af røven. Og det er jo denne røv. Kom så med. Slik røvhagen. Åh oh, ja. Helt ind med den. Ja. 1, 2, 3. Nummer 2. Hvis man trækker vejret gennem denne rulleskøjt i 30 sekunder, så får man denne mælk. Det gør jeg gladeligt. 3, 2, 1. Nu! Det er jo i rulleskøjten. Ind med. Lige ind. Lige ind. Kom så. Du holder hang on. Det skal spændes. Jeg kan så lige fortælle, at jeg tit og ofte har fodsvamp, og jeg er ikke helt sikker på, at jeg kommer af med det endnu. Altså. Du har 5 sekunder tilbage. Brug i den. Spis det. 4, 3, 2, 1, go. Skolen vil tilbage lige. Det er ikke sagt papir og yoghurten. Er I klar? Ja. På 60. 1, 2, 60. 1, 2, 60. Ja. Det er blevet skadet på de øjne her. Er det godt? Ja. Beskriv det. Er det koldt? Ja. Er det godt? Jeg har ikke rørt mit øje. Nej, jeg tager mit øje i munden. Min pande. Min øjne berører. Vi sagde jo, at du skulle holde hænderne væk. Det er jo det fine blandede jo. Ej. Du smag. Tag lige en tår. Jeg har slet ikke fået noget, Camilla. Hvad skal du det? Ja. Det er altid brænder. Hvem har taget en bid af min pølsehånd hernede? Hej. Det er snotblyttet. Det er snotblyttet. Det er spiser snotbly. For sat. Ej, det går ikke væk. Så slemt er det altså ikke.